Velkommen til vores billedanalyse. Maleriet er malet af Johan Thomasen Lundby. Det er malet i år 1842, og billedet er målt til at være 141,2 gange 156,5 cm. Det her er Johan. Johan blev født den 1. september 1818 i Kalundborg. Han var en stor kunstner i 1800-tallet, men døde desværre som ung den 26. april 1848 i Bergsted, da han blev skudt. I billedets forgrund kan man se en smuk sø samt porten, der fører ind til Gåsetårnet. På billedets mellemgrund kan man se et stort grønt areal, hvor nogle køer går og græsser, og det forbinder man også lidt med naturromantikken. I billedets baggrund kan man se det store Gåsetårn samt en stor smuk himmel. Nu skal vi kigge på de vandrette, de lodrette og de kælkede linjer i billedet. De kælkede linjer i billedet er med til at skabe uro, hvor de lodrette linjer de er med til at skabe noget mystisk, og de vandrette linjer de er med til at skabe ro i billedet. I billedet er der anvendt overlapning rundt omkring. Bakken, hvor Gåsetårnet står, overskygger den lille landsby bagved. Også nogle af træerne overskygger nogle ting. Og så skulle jeg overlapning. Forsvindingspunktet i billedet er omme bag bakken ved siden af Gåsetårnet. Lyset i billedet det er naturligt. Det gyldne snit i billedet ligger lige omkring den venstre side af tårnet. Vi har valgt at perspektivere på sangen Kom mig, du søde Mille. Det er en sommersang, og alt det røde, vi har markeret, det er det, vi synes passer godt til vores billede. Sangen er lavet af Christian Rudolph Overbæk og kombineret af Mozart.